Der er noget helt specielt ved denne juliaften. Vi har vundet over tyskerne, og vi er manden på gulvet, den tapre landsoldat, der kæmpede mod overmagten og helt overraskende vandt. Og hvis det ikke havde været for denne flotte sejr, så havde vi heller ikke oplevet et drastisk, dramatisk nederlag få år efter. Og hvor er vi så? Hvad handler denne Danmarks historie om? Det drejer sig om sejr og nederlag. Det drejer sig om ånden fra 48. Det drejer sig om den gryende nationalisme nede sydpå i Slesvig-Holsten, der jo er en del af det danske kongerige, men hvor man nu opponerer mod at blive tvunget til at tale dansk. Det drejer sig om studenterskandinavismen, om det gryende demokrati i Danmark, vi har jo lige fået underskrevet junigrundloven, og det drejer sig om slaget ved Fredericia Vold og det, der fulgte efter, men som man ikke spekulerede på, den dejlige juliaften den 6. juli 1849. Her er tiden bogstaveligt talt gået i stå på dette lommeur, der reddede en dansk soldat fra en tysk kugle. Men det kunne lige så godt have været omvendt. For der er det mærkelige ved den her krig, at man har svært ved at skelne ven fra fjende. Og man risikerer, at to fætre står med bøsseløbende pegene mod hinanden, når det bare er et spørgsmål om, hvem der er hurtigst ved aftrækkeren. Nu skal vi ikke genopføre det berømte slag, selvom der jo nok kunne være grund til at glorificere en af de få sejre i nyere tid. Men lad os lige høre, hvad der egentlig skete. I dag ligger kanonerne fredelige på Fredericia Volde i det dejlige grønne græs. Der er ikke længere brug for, de skyder med skarpt. Men det var der så sandelig den 6. juli 1849. Krigen var brudt ud året før. Krigen mellem Danmark, Slesvig-Holsten og Tyskland. En række voldsomme kampe fandt sted, men så kom der våbenstilstand. Krigen blev genoptaget i foråret 1849. Den startede rigtig skidt for Danmark. Vi mistede nogle orlogsskibe ved Ekanførde og tabte ved Kolding. Det så mørkt ud. Men så pludselig lysnede det her ved Fredericia. Det lykkedes at sprede fjenden og samle store danske styrker her bag fæstningens tykke volde. Og klokken 1 om natten den 6. juli 1849, der angreb 19.000 danske soldater fjenden 13.000 slesvig-holstenere. Det kom til voldsomme kampe her foran fæstningen. General de Meza rykkede frem i nattens mulm og mørke mod fjenden, og general Ry var her også. Han blev dræbt klokken 3 om morgenen, netop som solen tittede frem. Men en time efter, så var det hele overstået. Slesvig-Holstenerne var slået, og danskerne havde vundet. Det var en stor sejr for Danmark. Takket være den menige danske soldat, som havde kæmpet bragt i nattens mulm og mørke. Herinde i Montre ligger en blodplettet handske under to rytterpistoler. De har tilhørt general Ry, helten blandt heltene fra Fredericia, der først ledede angrebet til hest, fik hesten skudt bort under sig, fik fat i en ny hest, og den blev skudt bort under ham, hvorefter han fortsatte med at lede tropperne til fods frem mod skanse 5, og undervejs blev ramt af en Slesvig-Holstens kugle og faldt mellem sine mænd. Først længe efter fandt man ud af, at det var general Ry, den berømte helt fra Fredericia. Og handsken den er dukket op på mærkelig vis. Sidste år åbnede man en pakke inde på Rigsarkivet. Der var en kuvert udenpå, stod general Rys handske. Krigen har også sine faldende og lemlæstede, og det er jo ikke bare sjov. En gammel feltpræst beskriver det uhyggeligt realistisk. De brede fliser på den lille forstue var allerede røde og glatte af blod, at jeg, der i det samme faldt en bombe foran døren, og jeg ville springe til side, gled og faldt. I baggrunden lå 5 lig på ryggen, de første faldende. Ja, vi står her og iagttager, hvordan regimentskirurgen lige har amputeret overarmen på en patient. Han er i sit blodige forklæde, der ligger blod på gulvet, og den amputerede underarmstål ligger i spanden. Og ved inden operationen har han gjort patienten klar ved at forsyne ham med brændevin. Der var ikke tale om, at man havde narkose dengang, så man måtte klare sig med brændevin eller Hoffmannstråber, opium på sukker, eller hvad man nu havde.
Og når han så har fået patienten gjort klar, så lægger han sit tourniquet og stopper blodtilførselen. Og så skærer han med denne amputationskniv et ringsnit rundt om armen, og derefter bruger han denne til at skubbe bløddelene op med og slutter med at save ekstremiteten over med denne sav, hvorpå han sørger for blodstandsning ved at underbinde de store kar. Og disse amputationer foretog de på mellem 3 og 6 minutter. De opnåede en vældig dygtighed til dette, og man kan sige, at det var faktisk den eneste store operation, man kunne lave, og man lavede den, fordi operationen var med til at redde menneskeliv. Disse patienter med de store kvæstelser og komplicerede benbrud, de døde inden for 12 timer af deres sår, fordi de fik en infektion af nogle bakterier, der gav dem en slags luftkoldbrand i vævet. De havde dette våben, som var et frygteligt våben dengang, fordi sådan et bajonetstik i underlivet på en patient eller i brystkassen, det førte til døden, og det havde fjenden meget stor respekt for. Men i alt 512 danske soldater faldt, og det var ikke alene et, skal vi sige, slag, hvor den tapre landsoldat udmærkede sig, men vi havde nogle fremragende officerer, og i alt 60 officerer faldt samtidig, fordi de kommanderede ikke fremad, man følte mig, at de var i spidsen med dragende sabler og gik løs på insurgenternes stillinger. Og slagteriet fortsatte i 1864, hvor krigslykken vendte. Her rykker vi frem igen, men denne gang mod det helt store nederlag. 18. april 1864. Vi rykker frem med fældede bajonetter. Dette er krig til fods. Infanteriet rykker frem, og det er en hård tørn her i forreste række, hvor man kun kan håbe på, at det går ud over sidemanden og ikke en selv. For kuglerne rammer i flæng. Unge knøser side om side med garvede, skækkede krigere, der halvvejs snubler over faldende kammerater. Angrebets formål var at kaste fjenden tilbage. Det mislykkedes. Men man opholdt preusserne så længe, at resten af den danske hær nåede at slippe over til Als. Centrum for slagmarken var Dybbøl Mølle. Tvende gange skudt i grus, som der står i digtet. Dybbøl Mølle fik et ordentligt pulver, for som en magnet tiltrak den ilden fra de tyske artilleristillinger. Særligt de tyske artillerister på Broager Land, herovre bag Vimmer, over på den anden side af Vemming Bund, rettede deres skyts mod Dybbøl Mølle og skanserne. Granaterne vitterligt havlede ned over stillingen og gjorde det til et inferno, et helvede af ild og opholde sig her. Efter krigen fortalte preusserne, at de i den periode, belejringen havde varet, sendte 70.000 granater over Dybbøl-stillingen og Dybbøl Mølle. Det var granater af denne slags her, jeg står med, man brugte. De blev udskudt fra moderne, riflede bagladekanoner, der havde en stor rækkevidde og en god træfsikkerhed og en frygtelig virkning i målet. De splindredes enten i luften og spredte død og ødelæggelse omkring sig, eller de trængte dybt ned i jorden og gjorde skanserne til jorddynger. Danskerne kunne intet stille op over for disse frygtelige våben. Hvad var gået forud? Slesvig-Holstenerne havde ganske vist tabt i treårskrigen og følte sig provokeret af den danske helstat, hvor politikerne deklamerede Danmark til ejderen med Slesvig uden Holsten. Og den preussiske kansler Otto von Bismarck ser her en genial anledning til at intervenere og banke Danmark, der pludselig står uden hjælp fra stormagterne. Dannevirke, vores ældgamle bolværk mod syd, kommer endnu en gang til at stå sin prøve. Bismarck stiller Danmark et ultimatum. Hold fingrene fra Slesvig. Svaret er nej, og krigen dermed en kendsgerning. Den her regeringen sendte ned til Dannevirke for at forsvare Danmark. Den talte små 40.000 mand, men den var slet udrustet og havde for få befalingsmænd. Og heroverfor der stod en veludrustet preussisk-østrisk krigsmaskine, der var halvanden gang så stor. General de Meza, hærens overgeneral, han havde fået en meget vanskelig opgave. Han skulle både forsvare Dannevirke og holde hæren intakt.
Han frygtede derfor, at stillingen blev omgået, og hæren ødelagt, og det hele ville være forbi. Han overvejede situationen, så realiteterne i øjnene og gav ordre til tilbagetog til Dybbøl. Da nyheden om tilbagetoget nåede København, ja, så gik befolkningen fuldstændig i koma. Og regeringen, de reagerede som skræmte høns og fyrede general de Meza. Og så er tilbagetoget til Dybbøl allerede en realitet. Et sørgeligt, besværligt tilbagetog, for det er en tung sag at trække tunge kanoner gennem sneen, når støvlerne skrider for hvert skridt. Og det er klamt, og det er koldt. Og for at føje spot til skade, så var der et tog, der gik til tiden, et tog, der skulle have ventet. Stationsforstanderen vidste, at artilleriets kanoner var på vej, men da de ikke nåede frem til det aftalte tidspunkt, så fløjtede han afgang, uden at kanonerne var kommet ombord på togvognene. Og det blev en del af den store katastrofe omkring Dybbøl. Og i Dybbøl lå kun 10 halvfærdige skanser. De var slet ikke klar til kamp. Man havde nemlig i årene før krigen forsømt at styrke hæren og fæstningsforsvaret. Så der var meget at tage fat på for soldaterne. Men de tog fat med frisk mod og udbyggede skanserne. Men ude i landet, der bredte modløsheden så langsomt. Kunne vi nu holde Dybbøl? Ja, så var landet måske reddet, men det kunne vi ikke. Og her starter så granatangrebene på selve Sønderborg med slottet, der heldigvis ikke gik op i duer. Og hvad man i dag kan komme tæt på det, der skete i 64. Det vi skal se på, det er munderingen. Det er, hvad den menige danske landsoldat drog i felten med. Et par fedtlærstøvler, der skulle holde til de lange marcher. Fodfolkets blå bukser. Livgarden bruger dem stadigvæk. Pibe og tobakspung. Og den mørkeblå uniformsjakke med infanteriets røde krave og de blanke knapper. Og hvortil der hørte dette her? Lidt svært at gætte, men det er et polerskjold. En lille nyttig ting, der skånede tøjet, når man skulle holde knapperne blanke. Tornysteret og et par hvide drejlsbukser til arbejdsbrug. Og uniformskasketten, chakoen med blå pongpong til paradebrug. Bæltet med patrontaske, sidevåben til nærkamp, den morderiske bajonet og feltflasken. Ravekniv og sytøj og et par muffedisser, strikket af patriotiske kvinder i de rød-hvide farver. Og et dansk kristeligt himmelbrev, der skulle beskytte mod fjendens kugler i krigen, men desværre ikke hjalp bægeren. Kuglen er gået durk gennem brevet, der har været foldet sammen der for de fire huller, men samlet op af en tysk officer, der håbede, at det som amulet ville hjælpe ham bedre i den hårde krig, hvor jo ingen kunne føle sig sikker. Og her er vi nået til den bedre ende. Granatbombardementet tager til i voldsomhed, og da det pludselig stopper, så er stilheden ildevarslende. Tyskerne stormer frem gennem det sønderbombede terræn, og i et kapløb med de danske reserver om at nå frem til de forreste danske stillinger. Efter en kort, blodig nærkamp vinder tyskerne den afgørende sejr. Dybbøl er tabt, krigen reelt afgjort. Og nu mere end 100 år efter stiller vi så spørgsmålet til de Mezas og Gerlachs efterfølger som forsvarschef. Var det rigtigt det, de gjorde, og kunne den sidste katastrofe være undgået? Når man spørger, om nederlaget kunne være afværget, har det jo både en politisk og en militær dimension, men de er nøje sammenhængende. Vi var ikke alliance. Alligevel førte vi en udenrigspolitik og stod over for en trussel, der gjorde, vi havde svært ved selv at håndtere den. Men værst af alt var det, at vi hverken antalsmæssigt eller kvalitetsmæssigt havde bragt vores styrker op på det niveau, de skulle være i mellemkrigsårene. Vi havde for få linjeofficerer, der havde været for dårlig uddannelse i mellemkrigsårene, og vores bevæbning var heller ikke på højde med den preussiske, men nok på højde med den østrigske. Disse ting gjorde, man afstod for modangrebet. Måske var det en fejl. Man holdt i stedet fast. Og her viste det sig, at det preussiske artilleri var det danske overlegent, og samtidig var Dybbøl-stillingen ikke placeret alt for godt
forbrug af land kunne man med moderne artilleri, datidens moderne artilleri, beherske dele af Dybbølstillingen. Derfor blev man efterhånden udmarvet, og general Gerlach foreslog af den politiske ledelse, at man trak sig tilbage. Det fik han ikke lov til. Han ønskede så at gå af. Han indgav sin afskedsansøgning, men det blev afvist. Og ved Dybbøl, akkurat ligesom ved Dannevirke, kan succeskriteriet være, hvad ville modstanderen helst have, vi gjorde? Og i begge tilfælde tror jeg, at man må sige, at modstanderen havde helst set, at vi enten var gået ud og taget et åbent feltslag, eller havde holdt fast til den bitre ende begge steder. Nu lykkedes det trods alt at fordele af den danske hær over på Als. Som ganske almindelig historieinteresseret dansker mener jeg, at ansvaret kun kan placeres et sted, nemlig hos politikerne. Efter nederlaget her blev der indledt på Dybbøl, der blev der indledt fredsforhandlinger i London, og England støttede os i en sådan grad, at vi fik tilbudt en grænse, der lå lidt sydligere end den nuværende grænse. Men hvad gjorde politikerne? De afviste tilbuddet, fordi de ikke kunne få Holsten med. Og man kan sige, under en manio-depressiv statsministers ledelse kastede disse politikere med deres forbryderiske dumhed i virkeligheden landet ud i en ny krig, meningsløs krig, der førte til store tab og nederlag. Og hvad blev resultatet, da vi endelig i efteråret i oktober 1864 blev konfronteret med de barske realiteter i Wien? Ja, resultatet blev, at vi måtte afstå en tredjedel af vort landområde fra Elben og helt op til Kongeåen, og landets befolkning blev reduceret med 1 million.